Hej alle sammen. Velkommen til Subway Surfers. Jeg skal lige indtaste min alder. Ja. Så er det selvfølgelig Halloween-tema, da vi har alle helgens aften i dag. Han er seriøst en dårlig politimand. Jeg har spillet det her mange gange, så... Ja. Han kan seriøst ikke fange mig. Spook er den teori, jeg skal samle. Man kan godt høre, det er Halloween. Fuck. Kom så, tyk mand. Fang mig, hvis du kan. Det kan han selvfølgelig ikke. Så nu fik vi lige et tal mere, eller bogstav mere. Det er selvfølgelig ikke et tal. Tykke mand, kan du seriøst ikke fange mig? Pinligt. Det er lidt træls, han ikke blev kørt ned af toget. Min highscore skal rimelig højt op. Det er lang tid siden, jeg sidst har spillet det, så... Nå, der var du tyk, mand. Tror du virkelig, du kan fange mig? I don't think so. Jeg må nok indrømme, jeg kan bedre lide det her tema end det normale tema. Det er hele tiden. Jeg rammer hele tiden. Yes. Uh-huh. Jeg spiller ikke sådan så tit. Endelig fik jeg det. Nu mangler bare et K. Man kan også godt se, det er meget Halloween-tog-agtigt. Det var rigtig OP til det her, efter jeg spillede det så mange. Fuck. Nu døde jeg. Nå, men så døde han i det mindste. Og så... Ej, det kan jeg godt gøre bedre. 1000 coins. Nice. Great. Så starter vi forfra igen. Okay. Top run. Jeg har et ekstra. Dem skal jeg have nogle flere. Der kom de græske mere. Jeg forstår ikke helt, hvad de der græske gør, men... min mystery box.
Nu skal jeg sgu også have. Plus en stjerne mere. Sådan. Hoppesko, dem skal jeg også have. De er altså sjove, fordi så kan man altid hoppe. Hoppe over tog. Pusset. Kom nu. Yes, jeg kunne lige nå det. Jeg skal have så meget masse monitors. Fik lige en snap i det. Mission completed. De har godt nok gjort meget ud af det her Halloween-halløjse. Må man sige. Det går meget hurtigt nu. To gange ikke stjerner. Sådan. Det er virkelig lang tid siden, jeg spillede det her spil. 4 måneder siden, jeg sidst spillede det. Jeg skulle have fat i den magnet der. Pis. Så jeg vil lige en video her for at... ikke skal starte forfra. Det er nemlig altid træls, når man skal starte forfra. Så det... ja, den her video er ikke snart færdig. Den er virkelig kedelig. Nej tak. Det er ikke noget for mig. Og to kører bare videre igennem andre to. Opstået for de døde. Så dør jeg. Så kan jeg bare se en video igen. Jeg ved, hvor mange gange jeg lige kan gøre det så. Mor, sutterflask. Hvad? Og den, det må være ring. Og de der to. Som om det skulle være svært. Endnu et eksempel på et kedeligt spil. Hvor 10 sekunder. Gab, det er virkelig kedeligt, må man sige. Men jeg har i det mindste de her hoppesko. Så døm. 12.000 er den. Det er også okay. Det er i hvert fald bedre end den første uge. En Jake's Spray Can 1x. Super. Hold. Jeg gider ikke svare de snaps, jeg får lige nu. Det er mærkeligt, den gamle tykke mand kan følge efter mig. Så snart jeg begynder at ramme et eller andet, så er han lige bagved.
Upsi, så hopper jeg. Det er lidt snyd, at politimanden også skal gøre det. Vi skal have så mange penge som muligt. Hold! Tykke mand, du kan ikke fange mig. Jeg kunne godt bruge magneten, må jeg nok indrømme. Nå, nu har jeg lige fået noget mere. Jeg forstår stadig ikke, hvad de der græske gør. Season Hunt. Jeg føler bare lidt, at den her bane er uendelig. Og jeg har lige tænkt over det, at den føles lidt... Nej. Det er jo ellers en flot tegning, jeg havde lavet, men... Eller flot.